Jeg vil vise, hvordan man tegner en nuttet lille sky. Lad os komme i gang. Jeg går herover og tager mit ellipseværktøj, og så tegner jeg en lille cirkel og holder Shift-tasten nede. Og jeg bliver ved med at holde Shift-tasten nede og tegner reelt set 3 cirkler i 3 forskellige størrelser. Så tager jeg lige mit Selection Tool heroppe og flytter dem lidt ind over hinanden. Og så lader dem til at ligge på en linje hernede, så markerer alle 3. Og så kommer min Align-funktion op her, så sørger jeg lige for, at det kommer ned på linje. Så skal jeg lige have dem fusioneret. Så tager jeg mit Shape Builder Tool her, tegner ind over, så de bliver merged. Så tager jeg mit Pen Tool, fordi jeg har ikke brug for de punkter, der ligger her, og lige sletter dem. Og så har jeg så reelt set en nuttet lille sky, og den vil jeg selvfølgelig gerne lige farvelægge. Så jeg går lige herover og så siger, at jeg vil have en blå på den, og den her streg, der er sort, den vil jeg ikke have. Således har jeg en nuttet lille sky.